Hej, det er sneglefar og dakkepadden. I dag skal jeg prøve en ny Faxe Kondi Booster. Den her lyserøde en, der nemlig hedder Pink Dragon Zero, det vil sige, den er uden sukker. Og der står, at det skal være smag af dragefrugt. Så lad os tage duft og smag en gang. Fine noter af dragefrugt. Typisk Faxe Kondi Booster, sådan underliggende duft i indtil videre. Og jeg kan se, når jeg kigger ned i dåsen, at den ser lyserød ud i farven. Men lad os tage smagen i gang. Wow, den er faktisk overraskende. Den er sådan syrlig og sød samtidig, men ikke til den sure side. God balance. En god energidrik smag fra Faxe Kondi. De har jo flere af deres serie, men nu er det den nyeste, jeg har set i hvert fald. Så jeg synes faktisk, den er god. Jeg synes, der er en god balance mellem frugtsmagen og energidrikken i den her. Den er ikke for sur, den er ikke for sød. Den passer faktisk meget godt. Men igen, det er jo smag og behag, hvad folk kan lide, ikke? Så, det er en kort en, sådan er det. Men jeg vil bare have den op så hurtigt som muligt, som jeg fandt den i butikken. Så indtil vi ses igen, så må I have det godt.